Jeg opfordrer på ingen måde andre til at gøre det, jeg gør. Fordi det er ulovligt. Men når lovgivningen nu er så dårlig, at han bare kan sidde og spise rundstykker inde i sit hus, og hans hunde går for lud og koldt vand og ligger og dør, så er der ikke nogen lov, der passer ind her. Nej, det er der ikke. Vil du se en video, jeg lavede, da jeg kørte derfra? Mm. Der har jeg faktisk en lille smule tomt. Hej. Ja, så jeg kommer ud fra stallen, og jeg har hentet 3 valpe. Og nogen, som jeg kender, som jeg aldrig fortæller, hvem er, har taget et par andre. Så nu er de i hvert fald væk. Nu mangler vi bare alle de voksne, men jeg arbejder videre. Det er bare forfærdeligt, det her. Og det er inde i mig, der er bare knust. Jeg er super knust. Men jeg må se det gode. Vi kæmper videre for de voksne. Hunden der, det bliver ikke mange timer. Dage i hvert fald, de skal stå der. Men jeg har noget dejligt her ved siden af mig. Jeg har sådan en lille baby. Hej skat. Hej skat. Og så sidder der 2 futter her. Det er jo det helt værd lige nu, ikke? Og nu kører jeg et hemmeligt sted hen, hvor de her valpe, de kan få det rigtig dejligt. Til nogle rigtig gode mennesker, som bare sidder og venter på dem. Og som ikke har andet end tid til at give dem kys og kærlighed og mad og vand. Tak herfra. Hvad så med resten? Jamen, der er altså omkring 25 hunde tilbage deroppe, ikke? Mm. Ved du, hvem der er på vej op nu at hente dem? Og har købt dem fri? Sanne Salomonsen. Nej. Elsker vi hende en lille smule mere, end vi gjorde i forvejen? Ej, hvor sejt egentlig. Sanne Salomonsen. Alle sammen. Hun henter resten. Så føler man sig sådan lidt knap så sej, at man har hentet 5, ikke? Hun henter 25. Men hun stjæler dem jo ikke. Nej, det er rigtigt nok. Det er også meget bedre.